Der var pressemøde i går, og store dele af det pressemøde handlede om at forberede os på tonen i de slettede sms'er, som politiets teknikere er ved at genskabe. Mm. Mette Frederiksen fortalte også øh, flere gange om, at de sms'er, der ville komme frem, ville vise et lidt, ja, hvad skal vi sige, friskt sprogbrug fra statsministeren. Og her på buffeten modtager vi altså også en masse sms'er. Langt de fleste er søde og gode og dejlige, og dem er vi helt vildt glade for. Men nogle gange modtager vi da også beskeder med det, der kan kategoriseres som ja, at have en lidt hård tone. Og der vil vi nu læse op, simpelthen for at forberede os selv og jer, der lytter med, på hvordan en sms med en frisk tone kan lyde. Og lad os lige understrege hurtigt, at det her er rigtige beskeder fra rigtige mennesker. To gagballs ville være en stærk forbedring af 10-12-programmet på P3. Jeg får lyst til at presse en skruetrækker i mit øre hver gang jeg hører det. Jeg er også ved at være træt af at høre på jeres bøsselort. Bed hende da holde sin kæft med hendes kasser lort. Jer sammen. Jeg leder helt vildt efter Katrine Abrahamsens mute-knap. Drop nu de klamme bøsseundertoner fra Mathias. Vi har fattet, du er bagskubber, men du behøver ikke være så højligt omkring det. Vi er ved at brække os til morgenkaffen. Hey Katrine, du er sgu da snart så trængende, at du nærmest ville tage imod en simpel voldtægt med kysshånd. Det er ment som en joke, der bliver lagt op øh, til reproduktion med homoseksuelle kollegaer med venlig hilsen, Dennis. Ja, så nu er vi altså alle sammen forberedt på den hårde tone, som måske kan fremgå af de slettede sms'er fra Statsministeriet. Det man hører er man selv. P3.